så skal vi til at spise aftensmad. Jeg vil altså sige, at jeg er så glad for, at jeg er kommet hjem fra min gåtur. For det er værre vejr. Det er rigtig indehyggevejr. Så kan man tænde levende lys. Hvad er det, du har fundet af? Er det en telefon? En legetøjsmobil? Kan du sætte dig over, at vi skal spise nu, skat? Eller skulle du lige se regnen? Er det ikke vildt, Malle? Hvad? Ja, det er ligesom, at det drøber lidt her. Ej, hvad er det for noget med det regnvejr? Det er fordi, der er noget af gennem her. Ej, hvad? Jeg bliver ved. Hvad er det for noget, hvad? Hvad er det for et sommervejr, vi har? Det er ikke sommervejr. Ej, det er ikke lige sommervejr, hvad, Maja Sofia? Hører de også, at det lynede, da I var inde på værelset? Det er lynet og tordnet så meget. Jeg har aldrig været lynet. Hvad du ikke det brage og lynet og tordnet? Jo, jeg har aldrig sagt noget. Nå, Maja Sofia, skal vi ikke gå og spise kyllingefrit eller en anden hundene spiser dem? Ja? Det er et tissevær. Er det et tissevær? Ja. Vil du være med, det kan man altså godt kalde det. Så er det godt, vi har tændt hyggelys. Og vi skal til at se film og spise mad og hygge. Hey. Og de der kyllingfrikadeller smager ikke bare godt. Jo. Men vi skal jo have så laks og salat. Ikke far? Det skal det. Det ser så lækkert ud. Mm. Salat med laks. Amalie og Sofia? Det er tissevær. Ja, det er tissevær. Skulle I ikke se Karlsson på taget færdig? Okay, så kan vi se den, imens vi spiser. Skal vi ikke det? Det gør vi.